Ved at klikke på menupunktet dokumenter, så får man et overblik over de forskellige dokumentationstyper, man har på det enkelte produkt, eller på de enkelte produkter. I det her tilfælde har man som testleverandør 3 svanemærker, man har et ecolabel, og man har 3 FSC'er. Og man kan allerede her se på overblikssiden, hvordan det ser ud. Man har et gyldigt dokument, man har et udløbet dokument, det vil sige, at det har været gyldigt, men er det ikke mere. Og så har man et forkert dokument. Et forkert dokument er et, der slet ikke er et svanemærke, men er lagt ind som et svanemærke. Det samme gælder inden for ecolabel, der har man kun et, som slet ikke er et ecolabel. Og over FSC har man et gyldigt og 2 forkerte dokumenter. Men lad os prøve at gå ind og klikke på svanemærker og se, hvordan det ser ud. Hvis man klikker på svanemærke her, så får man overblik over sine svanemærker. Og som jeg sagde før, et gyldigt dokument, et udløbet dokument og et forkert dokument. Hvis man så gerne vil se detaljerne på det enkelte dokument, klikker man på dokumentlisten og kan se det per DB-nummer. Hvis vi tager det gode først, så kan man se, at den er faktisk gyldig, og den udløber den 31.12.2026. Lad os tjekke, om det er korrekt, og det kan man gøre ved at se pdf'en ved at klikke herude under menupunkten pdf af licensen. Jeg klikker på den, og så ser vi her, det er et rigtigt svanemærke, ser det ud til, og den udløber til den udløber den 31. december 2026. Så det er faktisk et gyldigt, korrekt dokument og burde være grøn. Og det er den også. Så lad os se, hvordan kan et forkert dokument se ud. Der kan slet ikke finde en udløbsdato, for det er jo slet ikke et svanemærkedokument. Men lad os se, hvordan det ser ud alligevel. Ja, det er i hvert fald ikke et svanemærkedokument, det her. Så den er god nok. Den er dårlig. Jeg lukker igen her. Og så er der den sidste, et dokument, der er et svanemærke, men er udløbet. Og den siger her i oversigten, at den er udløbet den 31.12.2024. Lad os se, om det er korrekt. Kigger her. Valid to 31. december 2024. Lukker igen her. Og det er faktisk korrekt, at den udløb nytårsaften 2024. Hvis man har mange dokumenter, kan man med fordel bruge statusfilteret her, så man kun for eksempel finder udløbende, eller kun finder forkerte dokumenter. Så det var ligesom alt for denne demonstration af profilsiden. Tak for denne gang.